또 거기 기가 막혀라는 Det er også. Jeg tror også. Markus Kuger finder hvordan? Han har jo spillet lidt kæk der på ude på skydebanen allerede. Og snakker om, at det er ham, der har lavet reglerne. Kom så, Daniel! Så tror jeg, det er ikke noget. Kom så, Daniel! Kom så, Daniel! Tempo! Daniel! Lane one from Latvia. Sådan, Daniel! Kom nu! Kom igen! Ja! Kom så, Daniel! From Norway. Sådan! Kom der! Fornuftig teknikkamp! Jebba! Sådan, Daniel! Og løbe! Kom nu, Daniel! Hold tempoet! Yes, sir! Pres på! Op i fart! Ja da! Op igen! Jebba! Ja, kom 1 nu! minut! 1-5! Daniel! Kom så! Sådan, Daniel! Kom så, giv den gas! Hey! Sådan! Kom så, Daniel! Hoppa! Kom nu, løbe! Kom så, tempo! Hold farten, Daniel! Op med knæet! Kom nu, Daniel! Fuck, han er hurtig, han er. Kom så, Daniel, op ad den stige! Kom nu, Daniel! Tempo! Hoppa! Det er flot, Daniel! Kom nu! Kom nu! Hurtig. 2 minutter! Kom nu, ja! Kom nu, Daniel! Trække! Er det muligt?